Goddag, mit navn er Dennis Nielsen. Vi har modtaget mange henvendelser på det sidste omkring karaktergivningen på Køge Handelsskole. Mange elever mener, at de bliver uretfærdigt behandlet under karaktergivningen. Kan lærerne finde ud af at bruge den nye 7-trinsskala, eller er de bare dovne? Velkommen til Operation D. Goddag, du taler med Dennis Nielsen fra Operation D. Jeg vil høre, om det er sandt, hvad rygterne siger omkring karaktergivningen på Køge Handelsskole. Når ikke det, så må du undskylde ulejligheden. Så står vi her foran Køge Handelsskole for at opklare den mistænkelige sag om karaktergivning. Goddag, så jeg har egentlig lidt spørgsmål til dig fra alle eleverne på Køge Handelsskole. De mener, at I fusker med karaktererne. Det er der ikke nogen, der har sagt. Det kan ikke være rigtigt. Det gør vi jo ikke. Hvorfor er der så mange af eleverne, der er utilfredse med deres karakterer? Jamen altså, elever bliver meget ambitiøse med karaktererne, når de skal have dem. Mere end de har været hele året måske. Der kan være noget der. Goddag, Conny. Hvordan har du det egentlig med den nye 7-trinsskala? Ja, det har jeg forfærdeligt dårligt med. Der er jo alt for lidt tal at dele ud af. Men altså, vi må bare små ærmerne op og købe på, og så lykkes jo alting i en gæsovn. For kort tid siden har vi modtaget oplysninger om, at lærerne giver karakterer ind i rummet inde ved siden af. For at se, om der virkelig er snyderi iblandt, har vi sat et skjult kamera op. Han får sgu 0-0. Sådan. Så skal vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det bliver en 12'er. Hvordan går det med karaktergivningen? Jamen, det går jo lidt hurtigere på den her måde. Ja. Men de søde børn har jo skrevet så mange sider, jeg kan simpelthen ikke nå det. Og det er sådan, man skal gøre. Altså, det er den rigtige måde. Nej, jeg tager Sigma-metoden. Ja, det er bedre det her. Det er mere sikkert. Jamen, hvor mange kan du komme op på? Jamen, de skal ikke have så meget, forstår du? 2! Så er den karakter givet. Ja, det var en total. International økonomi, det kan da ikke give meget. Nej, men det er svært fag at regne med. Og ja, et ekstra også. Derfor kan jeg ikke bruge den der metode. Nå, vi skal se næste. 1, 2. Det bliver heller ikke til nogen. Det er jo 2 igen, sjovt nok. Det bliver 2. Ja. Sådan. Hold da op. Man får noget motion samtidig. Ja, det er jo fordelen. en god måde. Ja, det er en god måde. Jeg tror, det var helt op. Derfor sidder 3, 4, 5, 6. Det hæver vi til en 7'er. Er du blevet blød nu? Hvad er nu det? Jamen, de søde børn skal jo være gode ved, de små bare blive nier. Jamen altså, rebet tæller aldrig fejl, vel? Altså. Rebet tager aldrig fejl, men vil du prøve det? Skal vi bytte? Nej. Nå, det er godt. Nej, ja. Godt. Så, jeg skal lige have en karakter med, så tror jeg ikke, jeg skal med i dag. Jeg skal lige have lidt luft. Ja, er det ikke 4? Det var en 4, jeg talte det som 4. Ja, det er jo helt klart. Hvem er det så, der skal have 4'en? Ja, det vil jeg ikke sige. Det er måske lige i overkanten, men nu... Ja, skidt. Ja, vi... Er I klar? Så går vi indenfor og tager dem for første gang. Hey, det her det passer vist ikke helt overens med, hvad I sagde tidligere om jeres karaktergivning. Har I noget at sige til jeres forsvar? Hvad snakker du om? Har du røget hash? Jeg snakker om, at jeg har siddet ude ved siden af og overvåget jer hele tiden. Og det passer vist ikke helt overens med det, I sagde tidligere. Altså nu er der jo lavet en reform, og den giver nogle nye retningslinjer for, hvordan man skal gøre det her. Der er jo mange ting at sætte sig ind i, og det skal også være hurtigere til tiden og sådan noget. Det er ikke nemt at følge med for sådan nogen som os, der kommer reformer ved 10 år eller sådan noget mindst. Mindst? Ja. Nå, Conny, er du enig i det? Nej, det er jeg ikke. Fordi jeg synes, det er jo så synd for de søde elever, at de skal bedømmes på den her måde. Men altså, når ministeriet giver så meget i den nye reform, så er vi jo nødt til at løse det på den her måde. Så fik vi opklaret sagen omkring karaktergivningen. Lærerne laver fusk med karaktererne, men fik sendt bolden videre til ministeriet. Hvad er løsningen egentlig, Palle? Strejke? Nej. Det er kun det almene gymnasium, der kan finde på sådan noget venstreorienteret pis. Så det vil vi ikke høre tale om. Så kom vi sagen til bunds, og endnu en gang var der hold i mistanken. Det var Operation D for denne gang.